Vi har om eksponentielle ligninger og hvordan vi finder en eksponentiel ligning A og B ud for to punkter. Formlen for en eksponentiel ligning det er B gange A i x'ene. Og for at finde to punkter, så har vi taget udgangspunkt i x1, y1 og så x2 og y2. Og formlen for A det er x2 minus x1 og så i rodet over y2 divideret med y1. Formlen for B det er så y1, og når man har fundet A, så tager man det A, og så sætter man det i x1. Og vi har så lavet et lille eksempel her, hvor vi har taget to tilfældige punkter på den her eksponentielle ligning, der hedder 1,3 og 4,6. Og så har vi sat dem over her, og så 1'eren, det er valgt som x1, og 3'eren det er så y1, og så her også 4'eren det er x2, og 6'eren det er y2. Og så sætter vi dem ind i vores første formel, der hedder A, er lige med, og det var så x2 minus x1, og så tager man roden af det, og så tager man 6 divideret med 3, hvilket så er y2 og y1. Og det giver så 1,25992 cirka i hvert fald. Og så bagefter så kan vi regne b ud ved at tage y1 divideret med a, det er så de her 1,25992, og så kan vi sætte det i første, som var vores xl på ligningen før, og det giver så 2,3811. Og så bagefter så sætter vi det ind i vores formel, og så har vi forskel for det, og det kommer sådan her til 2,3811 gange med 1,25 i x. Og det er så vores eksponentielle formel, ligning.